er lige de 14 dage her, hvor jeg har masser af tid. Så jeg håber altså en uge, 2 måneder. Så det der plan. Ja, det får vi at vide på fredag. Og så ikke bliver noget besværligt med, hvem der kører hvad. Og så, så har vi tid til at... Så er der ikke noget panik, vel? Og så jeg håber vi på papirarbejde bare lige bruge 14 dage på at få mailet og gjort klar, ikke? Ja, det er der forbi. At vi så om hvor mange vi er. Altså, jeg har det sådan, jeg fik det. Så 1%. Altså 1%, og så skal vi 5% for at sælge det. Fredag, men det tror jeg ikke på igen. Altså. Og de tager hjem igen. Jeg har også været med på et andet projekt, det passer jo, så det er fint nok. Ikke andet, så jeg kan gå i gang med det. Det er første gang, det er for tredje gang. Og jeg har sagt til Greta nu, at hvis der ikke er nogen sikker